Velkommen tilbage. Det er simpelthen del 930 af mit danske airline sim video. Så det er jo helt tosset. Det er jo helt gak, jo. Jeg har lavet 1000 videoer med sådan et on-sweat wet browser spin. Så lad os lige lave en mere nu. Vi er ikke konkurs nu. Jeg skal lige lukke her. Jeg skal lige have det åbent. Så det er tirsdag, jeg skal betale om 3 timer eller sådan. Jeg skal lige fjerne den her. Jeg prøver at se mit kamera her. Så jeg skifter kamera, det er samme type kamera, men den anden app går totalt ud af fokus. Så man slet ikke kunne læse noget. Jeg lavede 800 videoer, man ikke kan se noget på. Så lad os lige opdatere. Så det er kørsel lige på kanten til at gå konkurs. Men jeg har simpelthen fået mine ugelige udgifter. Jeg har fået ned for over 15 millioner til snart 2,5 millioner. Jeg har også sat det på total minimumsløn. Man kan ikke sætte lønnen mere ned. Så det er også ikke, vi er ikke så smart. Så jeg tænkte på at sætte lønnen ned til absolut minimum, for det er så meget billigere. Det er meget billigere at fyre dem, jo. Men altså, de er glade og tilfredse alle sammen stadigvæk, men det er meget nok noget tid. Det er for nedadgående. Men jeg har stadig over 2.000 personale, der skal fyres. Det koster, du ved, det koster 10-20 millioner, så jeg har ikke de penge der, fordi jeg har kun lige de... Jeg skal bruge 2,6 millioner om lidt. Jeg har 4,8, så jeg må også hellere gemme penge til næste uge. Så det kører sig, der er nu lige gået i plus kort tid. Så jeg skal betale 2,6, så den går i minus, fordi der ugeløn blev trukket fra, så den går i minus 2 millioner. Men det er så mindre, først var det minus 11 millioner. Det var minus 11,4, så minus 3,2. Nu går den minus 2. Så jeg har så 60 fly tilbage, eller sådan noget, 65 fly, der flyver nu tilbage der. Jeg har unleased flest af mine fly. Jeg har 28 fly tilbage, der leaser, men det laver stadig penge, de fleste af dem. Men når jeg har betalt nu, så vil jeg lige gå dem igennem igen. Jeg har 121 fly, der er leaset ud. Og jeg har også en kæmpe monstergæld. Jeg har en kæmpe monstergæld på næsten 1000 millioner og sådan. Det er til alle de der fly, jeg har en gæld på 986 millioner. Med afdrag på det hver uge, men det er over 5 år. Og afdrag falder altså ikke. Jeg har lån i over 200 fly eller sådan. Og så er jeg har et mega dyrt nødlån til 300.000 rente. Jeg lån til 250 fly eller sådan noget. Og det var så min plan, at jeg lige skulle betale dem ud. Så det kan jeg jo ikke. Jeg har en kæmpe lån hernede til 350.000 totalt overkant 11,3% om ugen. Der er sådan 15 millioner kroner i renter på lån på 3 millioner, så det skulle jeg meget også gerne, hvis jeg kunne betale det ud her. Fordi så vil jeg spare 350 om ugen. Så det er så 3 millioner, jeg skal bruge. Det har jeg så ikke gjort, men det tør jeg ikke at gøre nu. Jeg skal også betale. Jeg gider ikke at gå konkurs frivilligt. Så jeg har stadig over 100 fly, jeg tilbyder på leasing. Hvor mange af dem? Det er sådan nogle gamle skrammefly. Så der er stadig nogle gode imellem. Så der kan være for leaset 10-20-30 fly mere ud. Så jeg har 28 fly tilbage. Jeg selv leaser de her. Jamen, så går jeg gider ikke gøre noget med at komme igennem en efter en sådan her. Og så hvis de ikke laver og giver underskud, hvis de giver stort underskud, så canceler jeg det der, men det gider jeg ikke sidde og gøre nu.
Det vil jeg gøre frem i, i morgen eller sådan noget. Og så går jeg dem igennem en efter en. Kigger jeg, og hvis de laver flightplan her, laver stort underskud, så sletter jeg den op. Så det gør det ikke, det er stadig grønt tal. Jeg gider ikke så gøre nu, fordi jeg er mega træt af det her spil her. Så nu er jeg meget sjovt, men altså man kan ikke spille de her, altså på de her server her, der aldrig lukker, det tiltrænger sådan nogle særlinge og sådan nogle superartister, der drømmer om at lave sådan en kæmpe flyselskab. Og der så slår en ned der i en tid, hvor jeg spiller her. Og jeg når nærmest 1000 fly nu. Der er to af dem. Der er tre nu. Der var et kæmpe monsterflyselskab, han kom lige dagen efter ham her, El Sky der. Kom her, man er ikke ude, man er, jeg har snakket med, man har 1000 millioner spilpenge eller sådan. Så han har siddet og puget penge sammen flere måneder, så der har han har helt bjerg af penge. Og så har han også hans indrigsflyselskab der. Så han sidder og puger penge sammen. Og så er der ham der, IndiSky, der sidder og udvider hele landet op på 1000 fly nu og bestilt 300 mere. Men altså, der er ikke flere slots ledige der i Delhi, så han kan ikke komme ind. Så han har sådan et totalt psykotisk netværk. Alle tænkelige steder og sådan noget. Så han har hjernen gået op, han løber hver eneste dag, han prøver nærmest 100 fly hver dag. Så er han op på 1010 fly nu. Og han har så lige bestilt 300 ekstra. Så det er helt gag-gag. Så men han har stadig 3, ikke? Altså, hvor han skal have plads til det. Hvor han har plads til 1000 indrigsfly i Indien. Så om det gør han, han giver den hele armen. Så det betyder så også, at det er umuligt, altså umuligt at spille noget sammen sådan en. Fordi det er alle tænkelige steder og sådan noget. Og han sidder og gør det 100 timer om ugen og sådan. Så det kan man godt. Man kan ikke gøre, man kan ikke komme ind i Delhi rigtigt, fordi det er ham den anden der, El Sky, der han sidder på alle de der slots, og jeg har også slots, og jeg afgiver ikke de der slots frivilligt, fordi så overtager han dem jo bare. Så han er ved gang at lave et andet psykotisk netværk i nærområdet der til Bangkok, alle de der lande, og Mellemøsten, Dubai og Kuwait og Riyadh og sådan noget. Saudi-Arabien, det er Addis Ababa der, man mangler jo Cairo, Cairo ligger her, der mangler også Bagdad, der mangler også Teheran og Israel, og så der er også Kypern, også. Der er også Damaskus i Syrien og sådan noget, mangler en masse steder der også, der mangler også Japan, så langt der ligger noget, der er også Jakarta der er herude. Så man er nået til Europa der, man er nået forskellige steder i rundt omkring Rom, Istanbul, Sydney, lidt til Japan, hvor han er ikke Los Angeles og New York og sådan noget nu, og Madrid, Paris og sådan nogle steder, London og Stockholm og sådan ting, på der er så andre, der flyver den vej også, så det er så mega svært konkurrence på, der sidder nogle andre særlinge, alle de lande der flyver den anden vej. Så de og slås det, men han skal nok klare sig, han har nok masser af penge, han har 1000 fly, men jeg tror han kommer til at drukne i fly, og så han har 1000 fly, og så bestiller han 300 mere, og han skal så betale leasing. Han er så godt nok, han har købt 5 fly, han har købt en af dem, han har begyndt at købe nogle af de der fly også, det var nok meget godt ikke, for det skal han ikke betale noget som helst, altså så han har 1000 millioner og sådan noget, så det er bare med at købe nogle af de der fly. Fordi så har man 0 omkostninger til leasing og lån og sådan noget. Så det burde ham, den anden også gøre ham, der er 1000 millioner, han burde købe alle sine fly. Ham der, El Sky, der han siger, han har 1000 millioner spilpenge ham her. Og så de der fly koster nærmest ingenting. Koster 4-5 millioner stykker, de der gamle skrammefly. De der Boeing Classic, han har brugt, hvordan overhovedet han kan overleve med dem, det ved jeg ikke, hvordan han gør. Man kører nok total discount,
Han kører nok sådan super discount. Så. Men jeg er ikke konkurset nu, men jeg er nået op på 7. Det vil sige, her om et par timer, jeg skal betale 2,4 millioner. Nej, det skal jeg gøre. Jeg skal betale 2,5 millioner lige her om 2 timer eller sådan. 2,5 millioner skal jeg betale. Og så er 2,5 millioner tilbage, eller sådan, 2,4 millioner tilbage. Så det må jeg tænke mig at gemme til næste uge. Fordi jeg tror godt, det går ned ad bakke. Så jeg går ikke konkurs nu. Og jeg kan få et nødlån. Jeg kunne få et nødlån 2 gange i træk. Så jeg går heller ikke konkurs næste gang, fordi jeg er berettet til et nødlån næste gang. Så jeg skal lige tænke på, hvad jeg skal nu. Jeg har jo det der total overlån der. Til total overrenter, der koster 350.000 om ugen. Så der kunne få det ned. Hvis jeg kunne betale det lånet, 3 millioner, skulle måske lige tænke på, om jeg kan gøre det. Eller jeg skal fyre nogle af mine ansatte. Jeg skal fyre mere, men det koster mange at prøve at fyre 100 mere. Så jeg fyrer sådan lidt af gangen. Det må jeg heller ikke bruge alle mine penge der. Prøv at fyre 100 gange eller sådan noget. Så jeg har 4,9 millioner. Og så kan jeg lige fyre 100 mere her. At de der koster 460, så meget, og det koster mega mange penge. Så har det kostet lige 700.000 og sådan. Så også ned på 2,5 millioner. Så jeg vil helst ikke procenterne ned på 2,5 millioner. Så jeg vil helst ikke det der, fordi jeg skal også have penge til næste uge, så lad den bare køre. Jeg lader den køre bare for at genere ham. Ham der indisk guy, det skal ikke have. Jeg har jo siddet op på en masse slots. Jeg har stadig 1000 afgange i daily der, så de får mig ikke, smider mig ikke ud fri. Lad den bare køre indtil jeg går konkurs. Så der har 4500 afgange, plus så har 5000 afgange i daily. Så han sidder der, og det er umuligt at presse afgangen ind, så de sidder der hele dagen. Så jeg har 700 afgang der. 700 afgange tilbage. Og han er 1800, de sidder helt manisk, prøver at lave det. Jeg gider simpelthen ikke det her. Så jeg gider da ikke bare at lukke den. Jeg har 880 kredit tilbage. Og det koster 3 om dagen eller sådan. Så jeg kunne fortsætte 2 måneder endnu. Det koster så 90 om måneden. Jeg kan ikke finde ud af at regne. Jeg kan ikke huske, om det er 6 om dagen koster måske. Jeg kan ikke huske det. Så, men altså, lad den bare køre. Lad den køre nu. Men problemet er, at jeg har ikke penge til at fyre. Mit problem er, at jeg har ikke... Altså, hvis jeg begynder at fyre de der 700, så går det i minus der. Og så vil jeg gå konkurs lige om 3 timer, så det gør jeg ikke. Så jeg fik fyret 100 mere. Så jeg kom ned på 2, så jeg kunne komme helt ned. Jeg kom langt under. Mine udgifter kan komme ned under nærmest 1,5 millioner, tror jeg. Jeg har også skal fyre 2.000 mere. 500 piloter her. Men det er dem, der er der dyreste at fyre. De er mega dyre at fyre. Så jeg lige fyre 2 piloter her. Så det bliver sådan nogle runde tal. Det er sådan, jeg sidder og gør det. Jeg kan lige fyre 8 piloter, så det bliver sådan nogle runde tal. Men dem, der leaser af mig der, de er... De cancer deres leaser. Nu er ned under 5 millioner. Så kan jeg regne 230 plus, der er 304, der er 5, 6, der er 700 piloter og sådan noget. Så jeg tror, jeg kan fyre, det koster flere millioner at fyre dem. Fordi de skal have mega mange penge og sådan. Og jeg får dem tilbage igen, fordi dem, der leaser, nogen leaser kun meget kort tid.
de leaser, og så går de konkurs op, siger, der er ikke nogen, heldigvis ikke endnu. Så der er ikke nogen, der cancelled leasing nu. Det er dem, jeg har leaset ud her. Så kunne jeg heldig lige lease 20-30 fly mere ud. Så det vil redde, hvis jeg kunne lige lease 50 fly mere ud. Så det vil jeg redde mit flyselskab. Der er ikke nogen, der har opsagt det nu. Så det er jo godt. Så jeg tør ikke at bruge flere penge nu, fordi der er kun 4,1 millioner. Jeg kører lige med bagenden i vandskorpen. Og min økonomi var CL total minus. Nu går ned på en næsten totalt dårligt. Altså det er A, B, C, og så CL, det er totalt konkurs. Nu er jeg A, jeg er C, og så bliver det 3 gange C. Og så går man op i B'erne og sådan noget, så skal jeg se, om jeg kan komme op igen. Men jeg tror, min gæld er simpelthen for stor. Så jeg vil kigge, når jeg betaler der, så vil jeg lige kigge de her igennem. Jeg kigger de der 28 leasingfly, jeg er tilbage her. Jeg kigger dem igennem i morgen og sådan noget. Jeg har opsagt en mere, så jeg har 27 tilbage. Vil jeg få 1 million tilbage senere? Jeg har cancelet 2. Så jeg kigger tilbage i morgen, så går det hurtigt godt, altså heller ikke. Jeg har cancelet 2 og slettet flyplan, så der er 27 tilbage, fordi jeg får 800 tilbage i mine nogle leasingpenge i dag. I aften 830, det er det grønne her. Så 830. Så får jeg de leasingpenge tilbage her. Men når jeg betalte om et par timer, så kan jeg bedre se, så regner den forfra, så den trukker de der penge fra. Så problemet er, jeg har det der, jeg har den der gæld på, og du kan se, nu går jeg også minus, for nu er jeg fyret. Og der er så mange, jeg ikke fyrer, men det går ned, så nu går jeg i minus nu. Fordi jeg fyrer de der 100, nu går det i minus $5,000 der. Fordi når jeg fyrer også, så går det nemlig også i minus. Så, men altså nu har jeg fået min omkostning, altså bare man mangler 10.000 eller 1.000, så går man altså konkurs. Så jeg kunne godt få det langt mere ned. Jeg kunne få det ned så langt under 2 millioner. Hvis jeg kunne få lov at fyre de her. Men der er også 600 piloter. Mange af dem får jeg tilbage. Når de cancel leasing, så får jeg piloterne tilbage i hovedet. For eksempel, de leaser 10 fly. Jamen også cancel 4 dage efter, så får jeg 80 piloter tilbage. Jeg skal bruge flere millioner på at fyre igen. Så jeg opgav også lidt at fyre de der piloter. Jeg prøver lige at komme af med de der networksplaners. Kommer af med dem først. Og så prøv at komme af med de der 1500 stewardesser her, dem får jeg også tilbage i hovedet. Men de er meget billigere. Det koster 190. Så jeg tør ikke at fyre mere nu, fordi der skal også være nogle penge i overskud, for jeg så canceler alle mine fly. Så jeg er nået op på 7. Jeg er oppe på, jeg har transporteret 7 millioner passagerer. 7 millioner. Jeg har stadig 336 fly. Jeg har stadig mange fly, men det er så lige så. Jeg håber på, at jeg kan lease. Altså det kunne blive min redning. Hvis jeg kunne lease 50 fly mere ud. Så om det er det, der bliver, jeg kommer til at lide rentedød, lånedød, fordi jeg har lån i over 250 fly. Jeg har lån i alle mulige mærkelige fly her. Og hvis der er en, der canceler 40 fly eller sådan noget, så får jeg jo, skal jeg betale 10 millioner for, og jeg tjener næsten ikke nogen penge på det her. Jeg tjener stort, så de dækker ikke engang, altså når jeg leaser mod, det dækker ikke engang mine lån i flyet. Fordi jeg leaser mod billigst muligt. Jeg har 30 af de her fucker 100 fly, der er ingen, der gider at lease dem. Ikke det eneste fly er nogen, der gider lease. Så det er kun mig, der har ham der.
Der er ikke nogen, der gider lige, men det kan være lige pludselig, når nogen der vil måske. Jeg har masser af dem her. Der er ikke nogen til salg. Det er kun mig og en anden spiller, der har dem. Så det er jo helt åndssvagt, men jeg spiller EVE Online nu. Spiller EVE Online. Serveren lukker om kl. 13. Jeg vil uploade her mit EVE Online video. Så det er jo helt gakket. Jeg har lavet 930 videoer på det der åndssvagt. Jeg var simpelthen. Så nu laver jeg video med det der EVE Online.